havet. Knarsejlernes arena. Et sted fyldt med sejre og nederlag, glæde eller skuffelse, ære eller selvrensagelse. Følelserne kan bevæge sig ind i det røde område, for nu gælder det. Op i hullet, lige og frem på dommerskiven. Vi har 15 sekunder. Hvad siger du? 10 sekunder. Fald nedad. Og så op. Dygtige sejlere, som kommer fra andre store klasser, men har fundet hen til knaren, fordi der er der hyggen, der er sammenholdet, men der er også den hårde konkurrence på en kapsejladsbane, hvor der ikke bliver givet ved døren. Knaren 9 meter og 28 centimeter i et legeme, der vejer omkring 2,3 tons, en af verdens smukkeste både. For mange af sejlerne har det været en 40-50 års kærlighedsaffære uden sidenspring. Dengang som nu føler knarsejlerne sig som noget helt specielt. Det var et smukt design, og vi havde sådan en eller anden stolthed, og vi syntes, vi var smukkere end alle andre. Det ved jeg ikke, om vi var, men det synes vi. Ja, og vi var sådan lidt bedre, og vi kunne det hele, og vi kunne sejle i alt slags vejr. Det synes vi også var rigtig godt. Det var en tryg båd. Vi kunne sejle lige før vi var 12 år alene med vores fædre, og det var ikke farligt. Knarklassen er stadigvæk en meget levende klasse, på trods af, at båden er så gammel og så gammeldags. Men den appellerer til voksne mennesker, der har sejlet hele deres liv, og som godt ved, hvad det vil sige at få en sejlbåd til at bevæge sig gennem vandet. Jeg sejlede knar i 7 år, og det er jo her, hvor alle rigtig hurtigt er, så tænkte jeg, så skulle jeg op på det. Det er en hyggelig klasse, en rigtig hyggelig klasse. Der er mange fester. Der er en god stemning og god konkurrence. Hyggelige sejler. Det er meget nemmere at sætte sig ned i. Det kræver ikke ret meget træning. Det kræver lidt at finde ud af, hvordan man får dem til at sejle. Så der er noget teknik i det. Men det kræver ikke, at man har en meget sammensejlet besætning, hvor man træner og træner og træner for det. Knaren er oprindeligt født i Oslo, tegnet af en norsk båddesigner Erling L. Christoffersen under krigen. I krigsårene havde tyskerne forbudt bådebyggeri samt sejlads i og omkring fjordene. Men rygterne om den enestående båd kom nazisterne for øre, og de prøvede at få fingrene i dem. Men værftejeren forhalede sit arbejde, så den første knar først var leverbar efter krigen. USA kom med på knar-verdenskortet, da den norske værftejers søn gik på Stanford Universitetet og introducerede amerikanerne for det norske vidunder. Knaren blev hurtigt populær i det barske farvand i San Francisco-bugten. I dag er der over 100 knarbåde i Danmark, ca. 100 i Norge og 50 i San Francisco. Knarrene udvikler sig stadigvæk. Selvom det er en gammel båd fra slutningen af 40'erne, så har den lige nu fået nye mastetyper. Den har fået aluminiumsmast på, som gør vedligeholdelsen af den så nemt, så der ikke er noget andet, end man bare skal sætte den i vandet om foråret, og tage den op og tørre den af og sætte den på plads om vinteren. Så der er ikke noget med at lakere, der er ikke noget med at male, der er ikke noget med noget som helst. Og det har gjort, at der er kommet nyt liv ind i klassen. IKC, det internationale knarmesterskab, samler sejlere fra alle knarlandene USA, Norge og Danmark. Vi har haft nogle fantastiske ophold i udlandet, hvor vi har været i Norge og vi har været i USA og sejlet. Og det,
det er for mig, hvad de højdepunkterne, når vi har sejlet IKC, som det internationale knarmesterskab, ikke? Det er ligesom højdepunkter, hvor vi bytter både, og hvor der er en masse, hvor der sker en masse ting. Og så er det jo ret socialt, ikke? Altså, det er jo, så vi har det sjovt. IKC, et slags VM i knarklassen, har været afholdt i 40 år. Traditionen tro hejses flagene til de nationale toner. De danske knarsejlere nyder respekt i udlandet, fordi de har vundet langt de fleste IKC-mesterskaber. Hooray! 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 Om at vinde det internationale knarmesterskab er i gang. Der er mindre end 15 sekunder til start, og knarflåden går i stilling. Så skal der altså også rundt, for så kommer de næste. Hos Johan og Per er det gået godt et stykke tid. Sommer afholder knarsejlerne deres sommerstævne. Flåden af knarsejlere fra 20 til 40 både skæpper liv i havnen her i Rørvig Havn. Uden igennem er der talrige kapsalater og sikkert også en del skænderier, der ender med måløl. Men for knarsejlerne er sommerstævnerne med til at forstærke det fællesskab og den liv, der holder knarklassen i live. Hvorfor er du så bidt af at sejle knar? Det er det sociale, som jeg har haft med de andre sejlere gennem mange år, og nogle enkle har jeg jo haft bekendtskab med igennem en 30-40 år og sådan noget, så det er jo mange år egentlig.
Johan og Per har haft modvind under den sidste del af sejladsen. For helvede, vi var foran 71'eren. Vi skulle have været vind, Johan. Vi var foran hele klokken her lige efter starten. Hvad? Vi var fandme foran hele klokken lige efter starten. Ja. Johan og Per får en 7. og en 10. plads i brede vinkop. En dansker, Kim Bro Petersen, vinder det internationale knarmesterskab i Skovshoved. Og for knarsejnerne fortsætter konkurrencerne år efter år. For ude i horisonten er der nye udfordringer.